alle sammen. I dag skal jeg lære, hvordan man planter løg. Vi går lige herover. Først laver man nogle streger, sådan der. Så tykke her. Så mange. Cirka så meget her skal det være. Så efter, jeg ved ikke lige, hvor mange I har, men efter, så skal I plante løger. De er økologiske løger. Og så skal de vende sådan der. Det er præcis sådan der. Og så efter kommer man ned, og så presser let, bare ikke så hårdt. Og så planter man lige så mange, som man har. Og de skal lige være forsigtige med, at det skal være det rigtige. Ellers virker det ikke. Så skal man vande den. Efter, så skal man lukke den. Og så bare lige lidt. Og så efter går man hen og hente noget vand. Og så efter kan man, så skal man vande dem lidt. Og så cirka en uges tid, så bliver de vokset. Cirka en uges tid bliver de vokset. Og så er det klar til at spise. Så er det bare klar til at spises. Og så kommer der sådan nogle der grønne ting, som der vokser op. Og dem kan man nemlig godt spise. Så man skal bare vaske den, og så kan man bare spise den. Men først skal I lave en lang streg. Jeg havde heller ikke lige så mange. Og så efter, så skal I begynde at sætte dem i. De skal være tæt på hinanden. Og så efter, når I har gjort det, så lukker I det. Bare lige med lidt jord. For at man ikke kan se det. Og så efter vander med den. Jeg siger det lige igen, at man vander den. Og så er det klar cirka en uges tid. Det var det for i dag. Vi ses. Ha' en god dag.